Hej alle sammen. Så er det mig igen. Vi er kommet lidt længere hen i vores coronatid. Og nu er det tid for en nyt bibelteam. Jeg har tænkt en del over det denne gang. Tænkt, okay, hvad skal jeg holde denne bibelteam om? Vi har snakket om det som ungdomskonsulenter. Jeg har snakket med det lidt med venner. Hvad har man brug for? Og jeg har tænkt, okay. Hvad vil jeg have haft brug for, når jeg var små? Hvad vil jeg have haft brug for, når jeg var en teenager? Hvad vil jeg have haft brug for i den slags tid? Og det, som har poppet op i min hjerne, var Salme 23. Hvorfor? En del grund. Vi vil kigge på det sammen. Vi vil holde en anden bibelteam sammen. Det her er den Salme 23 bibelteam. Så vi må meget gerne tage jeres bibel frem. Åbne den til Salme 23, det er ikke så overraskende. Men jeg tænkte, okay, jeg vil gerne give lidt baggrund med den her. Når jeg var 6 år gammel, jeg var bange for nogle ting. Jeg er opvokset i Baltimore, Maryland. Jeg er amerikaner, hvis I kunne ikke mærke det på mit dansk eller min væsen. Og når jeg var 6 år gammel, jeg er opvokset i Baltimore, Maryland, som var den farligste by i hele USA, sådan cirka på den tidspunkt. Og jeg var barn, og min mor, hun var en virkelig dejlig dame. Hun er en virkelig dejlig dame. Hun har sagt, hey, du skal lære den her. Hun har lært mig Salme 23 udenad. Så som en lille dreng, når jeg var barn, jeg var gå rundt, og du kunne lige pludselig høre en lille dreng sige, the Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou hast prepared a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Det er en lidt mærkelig ting for et 6-årig at sige. Og nogle af jer derude, som taler rigtig, rigtig godt dansk, men ikke lige så meget engelsk, tænker, ej, jeg kunne ikke forstå det, du har sagt lige der. Og det er faktisk helt fint, fordi jeg forstod det heller ikke, når jeg var en 6-årig dreng. Overhovedet ikke, faktisk. Fordi der er ingen 6-årig dreng, selvom jeg er gammel. Jeg er ikke sindssygt gammel. Og det var ingen på min tid, som vil sige ting ligesom, yea, though I walk through the valley of the shadow of death. Jeg har ingen andet, som jeg snakket om. Det jeg vidste var, at når jeg vil sige den her salme til mig selv, når jeg vil sige det højt, jeg følte som om Gud hørte mig, og han var med mig. Jeg følte som om han var over mig og beskyttede mig. Og det var nok. Og man kan læse salme 23 på den måde, og den er fantastisk, den er en fremragende salme. Men der er meget, meget mere i den. Og så nu, når jeg er blevet gammel, og tænkt, okay, hvad betyder den her salme? Hvad har jeg sagt så mange gange, når jeg var 6, 7, 8 år gammel? Når jeg var bange. Hvad var det, jeg har sagt? Hvad var det, jeg spurgte Gud om? Hvad handler det her om? Lad os kigge på det sammen. Vers for vers. Og jeg regner med, hvis du har klikket på, at du har hørt den her salme før. Og måske har du hørt tusindvis af bibeltimer omkring det. Det er okay. Vi har til at kigge på det samme nu. Så for den næste halv time, 45 minutter, lad os kigge på salme 23. Lad os åbne den. Lad os se, hvad skat det gemmer her. Og lad os snakke om det samme. Okay? Okay. Salme 23. Vi går vers for vers. Og vi starter nu, efter jeg har haft en lille kop kaffe. I må meget gerne tage mig. Salme 23, vers 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. Så lige fra starten af, vi har en salme, som skriver det David. Hvornår han skriver det, det ved vi ikke. Men vi ved, at David han var en hyrde, når han var ung. Han var en kriger, han var en musiker, han var en konge. Han har været masse forskellige ting, og meget vigtige ting i sit liv.
Han er stået over for kæmpe, og så vandt over dem. Han er stået foran en herre, og så lidt den frem. Han er stået foran en nation, og lidt den frem. Han er stået foran for, og lidt den frem. Han er stået foran korsanger, og lidt dem frem. Han har været en leder hans hele liv. Så han er begyndt at skrive den her salme, den her sang, digt til Gud. Og første ting, han starter med, er, Herren er min. Og jeg vil have gættet på, at hvis jeg var en konge, eller en korleder, eller en hyrde for den sags skyld, jeg ville have sagt, Herren er min mester. Han er min mester. Jeg arbejder for ham, men han er chefen. Han har styr på det. Jeg er med, og jeg følger efter. Vi arbejder på den samme sag, men han er højere end mig. Herren er min mester. Det er ikke det, han siger. Læg mærke til det lige fra starten af. Herren er min hyrde. Eller forskellen. Hvis han er min mester, vi er begge to mennesker, han og mig. Han er bare højere. Han har lidt mere overblik. Hvis han er min hyrde, vi er jo holdt det samme. Jeg er bare en får. Jeg er en små, kryd, dum væsen i forhold til et menneske. Han har overblik. Jeg har ingen forstand på, hvad han tænker på. Jeg kan ikke forstå ham. Jeg kan ikke forklare ham. Jeg vil ikke helt, hvem han er, og ikke hvem han er, men jeg vil ikke helt, hvad han tænker på. Det eneste, jeg vil, er, han passer på mig. Jeg ved, hvem han er. Jeg har sagt det lidt forkert, men jeg ved, hvem han er. Og hvad han gør. Men hvorfor? Hvordan? Ingen anelse. Han er for stor. Herren er min hyrde, og jeg er hans får. David satte den i fremragende perspektiv lige fra starten af. Vil I ikke, hvem I er? Vil I ikke, hvem jeg er? Jeg vil, i forhold til Herren, jeg vil ingenting. Så okay, hvad vil det sige at være en hyrde, Jim? En hyrde, hvad er deres opgave i forhold til fårene? Hvis jeg er en får, min hyrde, han skal stå for, at jeg får mad, at jeg får vand, at jeg bliver beskyttet, at jeg finder en til at være kærester med, eller bare sig med. Det er lidt vildt mærkeligt, men ja. Han skal stå for, at min unge har det godt. Han skal stå for, at mit liv går, som den skal. Så min hyrde i Israels tid, han vil have forberedt dagen og ugen. Måske måneder af gangen. Fordi han skulle vide, okay, hvornår kan vi gå ud og spise? Hvilket pasture, hvilket græsland er åben, og hvilket har vi spist for meget derhen? Hvor er de andre hyrder, og hvornår er de der? Hvornår er det okay at komme til den her ø for at drikke? Hvornår er det ikke okay? Hvornår er det for mange mennesker? Hvornår er det for lidt? Hvornår er det farligt, og hvornår er det fredeligt? Han skal forberede hele dagen, hvornår vi skal vågne, hvornår vi skal spise, hvorhen vi skal spise. Hele dagen, fra når jeg vågner, til når jeg går i seng. Han skal passe på mig. Og ikke bare en dag, men dag efter dag efter dag efter dag. Herren er min hyrde. Der vil sige, jeg må være konge, jeg har været korleder, jeg har været kæmper, jeg har været kriger. Men i forhold til Gud er jeg ingenting. Jeg forstår, at han elsker mig. Jeg forstår, at han passer på mig. Men jeg ikke forstår, hvordan. Han er for stor. Og det er okay. Hvorfor? Fordi det næste. The Lord is my shepherd. I shall not want. Jeg mangler ikke noget. Han er en god hyrde. Han er en hyrde, som jeg kan sætte på. Han er en hyrde, som passer på mig. Han er en hyrde, som faktisk giver mig den vand og mad og alt, hvad jeg har brug for, når jeg har brug for det. Ikke når jeg vil gerne have det. Når jeg har brug for det. Okay. Okay. Vers 2. He makes me lie down in green pastures.
På dansk, han lader mig ligge i grønne enge. Det er faktisk en bedre oversættelse. Den amerikanske, he makes me. Du skal sætte dig ned. Det virker ikke på en får. Det duer ikke på den måde. Hvis man siger til en hund, lig sig, så hvis det er en godt hund, så ligger den. Boom. Hvis du siger til en kat, lig sig, så siger den. Fordi det er en kat, og det er fuldstændig ligeglad. Hvis du siger, lig sig til en får, det er meget mere ligesom en kat. Fuldstændig ligeglad. Det vil ikke, hvad du snakker om, hvorfor den skal ligge sig. Hvordan skal man få et får til at ligge sig? Hvis du lader den ligge, det vil sige, fåret har spist nok, drikket nok, er ikke bange, og er ikke irriteret. Hvis jeg er en god hyrde, jeg skal stå for, at min får har spist nok. Hvis den er spist nok, så kan den slappe af, fordi jeg er ikke bange for, at jeg vil ikke få noget at spise. Hvis den er drukket nok, så kan den slappe af, fordi den tænker, okay, jeg skal ikke tørstes. Jeg skal være sikker på, at den ikke bliver bange for noget. Den skal føle sig tryg. Hvis det er ikke tryg, hvis du tænker, okay, så kommer der en løve, eller en ulve, eller et bjørn, eller et eller andet, så kan den ikke ligge sig. Men en god hyrde kan lade mig ligge. Fordi jeg vil, han har styr på det, så jeg behøver ikke. Jeg kan bare ligge ned og slappe af. Og til sidst, jeg skal ikke være irriteret. Hvis der er for mange insekter, så kan den få ikke bare ligge sig. Så den skal have olie på. En god hyrde vil så sætte olie på ørerne og rundt om halsen og rundt om ansigt på en får. Og så vil insekter ikke bide den, og så kan den slappe af. Hvis du kigger rundt i Danmark i gang imellem, så har vi får, som er ude i engen. Hvis de ligger ned, det betyder, at det har det super godt. Gud, han leder mig ligge. Han er en god hyrde, han står for alt, så jeg kan bare slappe af. Der vil starte ud med, Gud, han har styr på det, og jeg forstår det ikke. Han har styr på det, og jeg kan slappe af. Vi har brug for at vide, at han har styr på det, og vi kan slappe af. He leads me beside quiet waters. Den anden del af vers 2, men jeg elsker den her del. Han leder mig ved det stille vand. Hvorfor stille vand? Fordi en får vil ikke drikke fra løbende vand. Løbende vand på hebraisk hedder levende vand. Livets kilde, levende vand. Vandet løber bare. Den er levende vand. Hvis den er stille, så er det stille vand. Det giver mening. Så okay. Hvorfor er det vigtigt? Hvorfor er det, at en får vil ikke drikke levende vand? Fordi den er bange. Fordi på dens næse, den måde den er skabt, hvis den ligger ned på stille vand, hvis den prøver at drikke noget stille vand, så kan den drikke den. Ingen problem. Hvis den prøver at drikke fra løbende vand, så kan den komme op i næsen og forne, og bare, den kan ikke tåle det. Hvis det falder ind i vandet, så måske kan det ikke overleve. Måske hvis det løber for meget, så kan det ikke svømme. Så åh nej. Så man kan gå hele dagen som en hyrde. Tage sin forårende mad. Og så kommer man til en dejlig, dejlig år. Sæt dem frem. Okay, nu må du gerne drikke. Nej, det gør vi ikke. Jeg har en søn. Han hedder Levi, og jeg elsker ham utrolig højt. Levi er en særlig dreng, men vi er alle sammen særlige. Vi alle sammen har vores egen lille ting. Men Levi, hvis jeg går og har lavet aftensmad, hvis vi har burgers, hans yndlingste mad, jeg kan lave den, og jeg kan lave burgers, det kan være stor og flot og amerikansk, boom, og masser af bøf og masser af kød på. Masser af bøf og masser af kød på. Så flot, Jim. Det var god dans, det der. Og så er vi klar. Okay, jeg er klar til at spise. Og Levi, han vil sætte sig. Jeg siger, okay, Levi, alt er der. Og han vil kigge på den her kæmpe burger, som jeg har lavet. Og han vil sætte den på boller. Og han er fuldstændig klar til at spise. Og han vil kigge på mig og sige, far, jeg kan ikke spise det her. Vel, det er burgers. Det er din yndlingste måltid. Du elsker burgers. Ja. Men far, jeg kan desværre ikke spise det. Hvorfor? Far, der mangler noget.
Det mangler hvad? Nå ja, det er ingen ketchup på bord. Hvis det er ingen ketchup på bord, så vil min dejlige Vivi, han vil ikke spise burgers hans yndligste måltid, fordi det skal være ketchup på, ellers vil han ikke spise det. Vi er alle sammen særlige. Vi alle sammen har vores bestemte ting, som jeg vil elske de her burgers, men ketchup, jeg har brug for det. Det er min søn. Melforne, jeg vil rigtig gerne have noget vand. Hvis jeg ikke drikker vand, så dør jeg, men det skal være stille eller løbende. Ellers drikker jeg ikke. Så hvad laver en god hyrde? En af to ting. Den ene er, han finder konen den stille vand. Eller nummer to, han vil gå ned til oven. Han vil tage sin stav, og han vil grave. Og så efter han er gravet, så vil vandet komme ind og være stille, så fårene kan drikke. Hyrderne vil lave lidt mere arbejde for at passe sine får. Han elsker dem, og han kender dem. Han kender alle deres særligheder, alle sjove ting, som gør dem lige præcis til den ene får, som de er. De forskellige ting, som gør dig til lige præcis dig. Og Gud vil passe på lige præcis dig. Lige præcis mig. I himlen, det vil være ketchup på bord. Så lige vi spiser. Giver det mening? Så lad os fortsætte. Nu kommer vi til vers 3. Og jeg elsker den her vers, og den er en meget kendt vers. Og den er sjovt og særligt i forhold til oversættelser. Så lad os kigge på det. He restores my soul. På dansk, han giver mig kraft på ny. På engelsk, man kan godt forstå, han giver mig kraft på ny. He restores, han giver mig kraft på ny. Min sjæl, han fylder mig op. På hebraisk, det står der, han bringer mig tilbage. He restores, returns, bringer tilbage. Min sjæl, mig selv, han bringer mig tilbage. Hvordan i alverden kan det ikke være der på dansk? Fordi det betyder begge dele. Men begge dele. Han bringer mig tilbage, og han fylder mig op. What? Hvor kommer den fra? Jeg er en hyrde, jeg er en god... Jeg hørte. Jeg har en får, og jeg er en god får. Jeg har en fremragende hyrde, og jeg elsker ham, og jeg følger efter ham. Jeg er så glad for ham, og... Han giver mig alt, hvad jeg har brug for, og jeg får lov til at lægge mig ned og så spise, og jeg får lov til at drikke lige præcis den måde, jeg har lyst til, og vel. Og så, hvordan kan han bringe mig tilbage, hvor jeg går hen? Gik jeg den forkerte vej? Den næste linje er, he guides me in the paths of righteousness. Han leder mig på rigtig stier. Jeg har været på den forkerte sti. Har du ikke det i dit liv? Jeg har i hvert fald i mit liv. Jeg har gået på den forkerte sti. Jeg har gået den forkerte vej. Jeg har taget den forkerte beslutning, og jeg har brug for en til at bringe mig tilbage. Jeg elsker den vers. Okay, jeg elsker den her vers. Hvorfor? Han bringer mig tilbage, fordi det minder mig om først og fremmest Jesus i Lukas kapitel 15, hvor han snakker om den fortabte får, en får, som er gået den forkerte vej. Og hvad gør Jesus, den gode hyrde? Han bringer den tilbage. Lige nøjagtigt fra salme 23. Men rent hyrdesmæssigt, hvad betyder det at bringe en får tilbage? Er det bare, okay, den begyndte at gå den forkerte vej, og så jeg skal hente den, så bringer den tilbage? Den kan godt. Men vi er i Israel. Okay? Når man er en hyrde, man plejer at gå imellem 10 og 20 km hver dag. Og man vil kigge, man vil tale sin får om morgen, om middag og om aften. Så tre gange. Man har 1-2 gange om dagen, hvor man kan måske have mistet sin får. Og hvis man gør, hvad vil det sige? Fårene... De kan godt være forvirret, og fårene kan også få øje på noget, som det er bare uden grund, uden at vi vil helt forstå, vi kan helt forstå deres tankegang, men de skal bare have det. De kan se et græs en anden sted, selvom det er på græs lige her,
det kan kigge på en anden sted og sige, åh, den græs, den er så brun, eller den er så grøn, eller den er så flot, jeg skal bare spise den græs. Det kan også være, at det spiser grøn græs, og så er det brun græs derovre, men det skal have det bare. Hvad gør det? Først, jeg vil prøve at få andre til at komme med, som er super sjov og lidt skræmmende, men det vil bump ind i andre, og så prøve at sige, hvis, hey, skal vi gå med og spise den græs derovre? Hvis de går med, så er det nemmere for hyren. Han kan sige, okay, det er fem, som bare tager kom tilbage. Men hvis bare ingen går med, så kan det snige sig lidt ud af flokken. Og det vil ikke stoppe, før den er klatret op på den bjerg, eller over den bakketop, eller et eller andet, og fundet den ting, som den har lidt sig efter. Den forkerte ting, som leder den forkerte vej. Og efter den er klatret op til den, og fundet den, og spist den, så tænker den, okay, nu har jeg spist det, okay? Og det er kun der, det går op for dem. Oh nej, hvad har jeg nu gjort? Jeg er alene. Fordi fårene, det er en flokdyr. Det er ikke vant til at være alene, det kan ikke lide det. Så det vil gøre en af to ting, en af deres to forsvarsmekanismer. Den ene er, det vil råbe så højt, som det nu kan. Og så bede om, at de andre flok vil høre dem, og så løbe hen til dem. Men det er løbet væk. Så når de råber ud, hvem hører? Løvene, bjørn, ulve, som fandtes i Israel på den tidspunkt. Og det er klar til at spise noget gratis mad, som sidder der og bare siger, kom, spis mig! Spis mig! Og det er en problem. Den anden problem er, at den anden forsvarsmekanisme er at holde sig ned, hoppe ned, lege som om den er en sten, og en meget krydlet sten. Og i Israel, det er utrolig meget sten på jord. Det er meget stenet grund i de ølmark i Israel. Og rigtig, rigtig mange sten har den samme farve, som man får. Så som en hyrde, man skal være ude at kigge efter en af to ting. En råbende, skrigende, utrolig bange for, som er så bange, og den vil så bare komme hjem, men den er næsten ude af sig selv. Og hyrden skal komme og være derhen, og komme og være klar til kamp, fordi nu skal han løbe derhen og få forårene før løvene, eller bjørn, eller ulvene gør. Hyrden skal være klar til at tage sit liv i sin hånd og siger, okay, jeg er klar til at give mit liv for den her får. Jeg har min stok, og jeg er klar. Eller man skal gå rundt og rundt og rundt og lede efter den krøllede sten. Så min hyrde, det kan tage en time, det kan tage en aften, det kan tage hans liv. Og Gud siger, David siger om Gud, han bringer mig tilbage. Han ikke tænker over, er det her værd? Er det værd at give mit liv som en hyrde for bare et eller andet for? Det vil jeg have det virkelig svært ved at tænke. At jeg skal give mit liv for en får. Jeg er fuldstændig klar til at give mit liv for en af mine børn. Det er jeg fuldstændig klar på. Det er min, og jeg elsker dem, og det er min. Men en får? Virkelig? Og David, han siger, han bringer mig tilbage. Han ikke tænker over, jamen den her får, den er intet i forhold til mig. Nej, han tænker, jeg elsker den, og jeg er klar. Den her fremragende besked fra vores Gud, som har skabt os. Jeg elsker dig så meget, at jeg er klar til at ofre mit liv for dig. Eller, han kan ofre sit liv, eller sin til, at han skulle gøre alt, hvad han kan, for at finde den her får, og han gør det. Han bringer mig tilbage, og han leder mig på rette stier. Jeg vil gå den forkerte vej. Og hvor var Gud hen? Han var ude. Leden efter mig. Og han henter mig og bringer mig hjem. Okay, fantastisk. Hvorfor? Og heldigvis, vi har svaret lige her. For his name's sake. For sit navns skyld. Hvad betyder det? Igen, hebraisk. Mit navn, det er hvem jeg er. Jesus, hvad betyder det? Det betyder frelser. Han frelser sit folk. Hans navn,
hvem han er. Jakob, hvad betyder det? Det betyder, helen, det er faktisk i en, som er lidt ond og kom den forkerte vej. Nå, det er lidt Jakob, fordi han snyder hele tiden, nemlig. Men hans navn bliver omdrejet. Han bliver givet et nyt navn. Hans nyt navn blev Israel. Hvad betyder det? Det betyder, at han som kæmper med Gud. Det passer rigtig godt, faktisk. Okay, så mit navn det er, hvem jeg er. Så hvis mit navn er, hvem jeg er, hvorfor har Gud gjort det her? Hvorfor er det, at han offrer sig selv for at redde mig, og så sætte mig på den rigtige stige? Fordi det er, hvem han er. Han er en frelser. Han er en god hyrde, som elsker sit flok og vil gøre alt for dem. Han kan ikke gøre andet. Det er, hvem han er. Det er så sejt. Okay. Så, nu... Nu kommer vi til en tung del af salmen. Indtil nu, David har faktisk skrevet det her, som om han var en får. Okay? Herren er min hyrde, the Lord is my shepherd, I shall not be in want. He makes me lie down in green pastures, så jeg er en får. Jeg ligger mig ned i grøn enge. He leads me beside quiet waters, jeg er en får. Jeg drikker. He restores my soul, han bringer mig tilbage. Jeg har løbet væk, som en får, og han bringer mig tilbage, som en får. He sætter mig på den rigtige stier, okay? For sit navns skyld, fordi det er, hvem han er. And even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Selvom jeg går i dybe dage. I mørkets dag. The valley of darkness. Nej. Dødens dag. Selvom jeg går i dødens dag. Ikke bare går i mørket. Det er ikke bare en dag. Den er livsfarligt. Er der nogen ting ligesom det her i Israel? Jo, det er det. Det var noget, som hedder dødens dag. Det er faktisk et sted, eller faktisk flere steder, hvor man skulle gå som en hjørne med sin flok. Men i stedet for at få lov til at gå som en hel gruppe, som samlet, som man vil gerne gøre, det plejer at være høre den første, så hele flokken omkring ham. Man skal gå en efter en. Hyrden i Israel går først, så flokken kom ind en mål en bagefter. Hvorfor hele den dødens dag? Den to grunde. Den ene er, som en flok, hvis man går samlet, så er man beskyttet. Hvis man går en mål en, en efter en. Jeg kan gå ind i den her små, tæt stige, hvor jeg kan ikke dreje rundt, og jeg kan ikke komme tilbage. Jeg går ind, og jeg sætter på, at jeg kommer ud igen. Det bedste i flokken og foran, det plejer at være den ældste eller den ungste. Dem, som har det svært, vil komme med. Og det bliver dem, som bliver angrebet, når man går igennem mørkets dag. Dødens dag. Hvorfor? Fordi når man går en efter en, hyrden kan ikke beskytte på den samme måde som før. Og man bliver lukket ind, og det små, og det store, og det gamle, det kan være spist af en løve, eller en bjørn, eller ulve, som kan vente lige der. De venter på, at hyrden forsvinder, og så angriber. En anden problem med dødens dal er, det er stille i Israel og Jordan selv i dag, hvor hvis man går ind, og det regner lige pludselig, så kan man ikke komme ud. I Israel og Jordan, det kan regne lige med det samme. Bare brrrr! Det var ikke så mange år siden, at der var en del turister i Jordan, som døde i en af de her mørkets dal, fordi det var på vej ind, en masse turister, og så regnede de lige pludselig. Og så når det regner, alt vand kom blæsende derind, og man kan ikke løbe. Og så mister man sit liv. Det er frygteligt og forfærdeligt og skræmmende dødens dag. David han siger, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Han ikke siger, heldigvis, jeg vil aldrig. Eller, fordi jeg er sammen med dig, jeg behøver sig. Han siger, no.
når jeg går i dødens dal. Dødens dal, den her skræmmende og svære ting, det kommer til os alle sammen. Det er noget, vi vil gå igennem i vores liv på en eller anden grund. Nogen vil mene, at det her, som vi sidder i lige nu, corona, det er en dødens dag. Måske det er for dem. Det er en svær, skræmmende tidspunkt, hvor vi skal se, okay, vi satser på, at vi kommer igennem. Okay, men han siger, at han frygter ikke en ondt. Hvorfor? For you are with me. David, han har været igennem en masse forskellige ting i sit liv. Han har haft gang på gang på gang, hvor mennesker har prøvet at dræbe ham. Saul har prøvet at dræbe ham. Hans søn Absalom har prøvet at dræbe ham. Goliat har prøvet at dræbe ham. En masse krigere har prøvet at dræbe ham. Han var en mand, som kom igennem dødens dal gang på gang på gang på gang på gang. Hans liv var næsten altid på spil. Han har kæmpet mod løve, når han var ung, som en hyrde. Dødens dal, dødens dal, dødens dal. Selvom jeg går i dødens dal. Og så læg mærke til, hvad han siger her, for den er så vigtig. Frygt jeg intet ondt, for du er hos mig. Du. Den du er den vigtigste. Hvorfor? Et internet. The Lord is my shepherd. I shall not be in want. Fint, fint. He, han forklarer, hvem er Gud? Han er. Han leder mig lige. Han leder mig. Han bringer mig tilbage. Eller han giver mig kraften. Han leder mig på rette stier. For hans navns skyld. Du. Han. Du. Når David kigger tilbage på det sværeste tidspunkt i hans liv, i mørkets dal, i dødens dal, i den sværeste tidspunkt, og velsiger han, han siger Gud ved siden af ham. Du var hos mig. Og han kan ikke sige, han var hos mig. Fordi når David har synget den her salme, når han har skrevet den til os, og til sig selv, han snakker til andre mennesker om, hvem Gud er. Han er. Og det er fint. Han er fin, og han er god, og han er alle de her ting. Og når jeg har haft det mega, mega svært, han kunne nemt have sagt, men han er langt bort. Eller han er derovre. Men nej, når David tænker over alle de svære tidspunkter i hans liv, Gud er en du. Han er i den værelse sammen med David. Du er hos mig. Ikke han er hos mig. Du er hos mig. Når alt har været sværest, når jeg er bange, når jeg føler, som mit liv er virkelig på spil, hvor er han? Du er lige her. Gud kom lige ind i den her salme, og han er ved siden af David. Du, han snakker til ham, som om det har et samtale. Først han snakker med mig, han er ligesom det her, og så du er hos mig. I det sværeste tidspunkt er Gud hos os. I det sværeste tidspunkt i vores liv, den han bliver til en du. Jeg frygter ingen ondt. Hvorfor? Fordi du er mig. Ikke fordi det er intet frygt. Ikke fordi det er ingen ondskab i verden. Jeg frygter det ikke, fordi du er hos mig. Du er med, du hjælper, du passer på mig. Du er her. Your rod and your staff, they comfort me. Okay, din stok og din stav, det trøster mig. Hvorfor? En hyrde. Han har sin stok, han har sin stav. Hvad er det? En stav, det er den, som du har set i alle de forskellige billeder af hyrder rundt omkring. Det er cirka 2 meter høj. Den har et krog på toppen, og man bruger det som først til stå og så kigge på. Det er rigtig fint. Man bruger det, når man tæller, hvor mange får man har. Man vil sætte sin stav ned, og så alle de forskellige får vil løbe under, og man siger 1, 2, 3, 4. Og krogen, hvis en falder ned, man vil bruge den til at hive dem op. Hvis en falder i et hul, man vil bruge det til at hive dem op. Hvis de falder i vandet, man bruger det til at hive dem ind. Vi stadig har dem, og bruger nogle versioner af det, krogen, som livredder.
Det har jeg brugt i min ungdom, når jeg var livredder. Man har en stor, stor, høj krog, og man vil hive menneske ind. Så den virkede rigtig, rigtig fint. Den er sin stav. Det gør mig, den trøster mig. Jo, det gør det. Man vil ofte af de forskellige former den. Man vil kalde dem en lille smule. Bare så de ved, hey, jeg er her. Sin stok. Det er noget andet. Jeg har aldrig set en billede af Jesus med sin stok. Stok er cirka en meter høj, måske lidt mindre. Den starter ud sådan, så stor, og så den ender med toppen, som er lige en kæmpe bule. Det plejer at være et stykke træ, som man arbejder med og laver som en sin hyrde. Hver eneste hyrde plejer at have sit eget, som han selv har lavet. Og så den her kæmpe bule op på toppen, hvorfor er den der? Man bruger den som sin nærkampvåben. Okay? Så man bruger sit stav til at passe på dyrene, se hvor de er. Man har sin slynge med nogle sten, så man kan kaste dem mod ting. David, når han skal kæmpe mod Goliath, Goliath står lidt langt væk, så han tog og haft god tid, tager sin slynge ud. Shum, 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 fum, bum, di, fum. Men, hvis jeg går og kigger efter min far, og det er en, som er løbet væk, og jeg prøver at finde ham, og så lige pludselig kommer en løve, lige pludselig kommer noget springende efter mig. Jeg kan ikke tage min slynge og så har tid til det. Nej, jeg tager min stok. Min stok skal være klar nok og stærk nok til at dræbe en løve i et hug. Med et sving. Bam! Det er min nærkamps dødbringende våben. Det, man vil ikke bruge det til meget mere end det. Okay. Hvorfor i alverden er det min trøst? Fordi hvis jeg ved, som en får, at Gud har den her kæmpe ting. Hvis det, som kan dræbe mig, en løve. Hvis Gud kan dræbe den. Hvis min hyrde kan dræbe den med et hug, med et sving. Hvad kunne han gøre for mig? Han kunne fuldstændig udlægge mig. Jeg vil have intet, som jeg kan gøre mod ham. Fordi prøv at se, hvad han kan gøre. Prøv at se, hvor stærk og hvor mægtig og hvor fremragende han er. Men det er det. Jeg kigger på hans stok og hans stav. Og det går op for mig, at du vil kun bruge dem til at passe på mig. Du bruger din stav til at vise mig vejen frem. Du bruger sin stok til at beskytte. Og David, han begyndte bare at snakke med Gud direkte nu. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Nu er billedet helt anderledes. Og David, han begyndte at snakke med Gud en mod en, og han beskriver en bryllup af alle ting. What? Og ikke bare en lille bryllup, en kongelig bryllup. Så hvis jeg vil gerne vise, hvor rig jeg er, okay? Jeg vil i dag måske gå rundt med en kæmpe ur og køre i en splintret nu Audi, og jeg skal bare vise, hey, prøv at se min bil, det er bare lidt fint. Men i Davids dag, hvis jeg skal vise, hvor rig jeg er, jeg vil invitere mine venner, måske 10-20 mennesker til en fest. Men når de kom ind, de her 20 mennesker vil sige mad nok til 50 mennesker. Det er et bord, som er fyldt og lagt til mig, og bare kom ind og spis alt, hvad du kan. Og det vil være en mand, som står bag mig, og som vil komme ind. Og når jeg er kommet ind, så tænker jeg, wow, look at alle de her mad, det er så meget her, det er mere, end jeg nogensinde kunne spise. Og jeg vil få et kop i hånden, tak for det. Og så en tjener vil komme frem, og så fylde den op, med saft, eller med vin, eller med vand. Jeg vil drikke den og sige, åh, tusind tak for det. Og efter jeg har taget et sluk, så bliver den fyldt op igen. Og jeg vil gå rundt og tjene, vil bare kigge på mig og følge lidt efter. Og når jeg har haft en anden sluk, han fylder op igen. Hvorfor? For at vise, du kan spise, men du kan aldrig spise for meget. Det vil altid være med nok. Du kan drikke, men du aldrig løber tør for at drikke. Det er drik nok. Her er du for synden. Her er det alt,
hvad du har brug for. Så jeg er inviteret til en fest, hvor jeg får alt, hvad jeg har brug for. Alt at spise, alt at drikke. Ja, men ikke bare det. Til en kongelig bryllupsfest, til det bedste, bedste bryllupsfest, så vil man få olie på panden. Du vil sætte olie på hver eneste gæste. Hvorfor? Fordi den her herlige duft vil gå rundt hele festen. Og alle vil have den her fremragende duft, og den vil mærkes. Men vel, du er også på festen. Det var så fedt, jeg kunne dufte dig. Og så når festen er over, når man er gået hjem, man vil stadig dufte af festen. Man vil stadig, ikke lugt, men jeg vil stadig have den her fremragende duft. Og så uge efter, to, måske tre uger efter, man skal komme forbi og gå, hov, jeg vidste ikke, du var til kongelig fest. Jo, det var jeg. Jeg er glad for, at du kan dufte det, hvor sagde dig mig. Jeg kan dufte andre mennesker, som var også på festen. Du er på festen, jeg kan dufte. Vi dufter anderledes. Vi har alt, vi har brug for. Gud, han har givet os et bord, som er fuldt til overflod. Jeg har et kop, som er altid fyldt op. Jeg har olie på mit hoved til at vise, at jeg er med til den her fest. Jeg dufter, og jeg det er bare så fedt. Så hvad med den her ene linje? You prepare a table before me in the presence of my enemies. Er det kun så, at mennesker, som kan ikke lide mig, får lov til at se det, og jeg kan sige, ha, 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 jeg er bedre, end du er. Nej. I dag, hvis jeg går ud og spiser med din ven, vi spiser, fordi vi er sulten begge to, og måske har vi lyst til at tage på mærken. Men hvis jeg spiser sammen med din på Davids tog, det er noget helt andet. Det vil sige, okay, alle dine venner, det er mine venner nu. Hvis du har din bedste ven, nu er han også en af mine gode venner. Og det er bare så fedt. Vi kan spise sammen, vi kan hænge ud sammen. Så mange nye mennesker, som jeg kender, det er bare godt. Men, vel nu hvis jeg spiser med dig, og det er mennesker, som kan ikke lide dig. Vel nu hvis vi spiser sammen, og du er faktisk i krig med nogen. Nu er jeg også i krig. Nu er alle de der mennesker, som havde dig, det havde mig også. David han siger, Gud, du har lagt alt for mig. Du har sat olie på min pande. Du har fyldt mit kop. Du har givet mig mad. Du har givet mig alt og mere end alt. Og det er mennesker, som hader mig. Og det vil have dig på grund af det. Og du er ligeglad. Du er værdig til at give mig alt. Du er villig til at give mig alt, selvom nogen vil være imod dig på grund af det. Og så David, han ender den her fremragende salme. Han kommer tilbage. Han går fra den der you-din. Så var han snakker med Gud. Gud, jeg kan huske, at du var med mig i den værste tidspunkt i mit liv. Gang på gang på gang. Du og mig, vi har været sammen. Og du har gjort så meget for mig. Og du har passet godt på mig. Og du har været der. Okay. Tilbage. Jeg er en for igen. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever. Når man er en for, når man kommer hjem fra hele dagen ude på engen, hvad plejer at følge efter? Det plejer at være om aften, og det faktisk plejer at være den mest skræmmende tid. Fordi det er lige der, når solen går ned, at alle de skræmmende dyr vågner op og skal spise. Det er der, at man løber hjem, og så håber for at komme hjem, før bjørn eller løve eller ulve får lov til at gå efter en. Så de, som følger mig, plejer at være nogle skræmmende ting. Død. Medfølger mig hjem her. Godhed og barmhjertighed. Og det er ikke bare det, fordi den hebraiske ord er godhed og troskab, kærlighed og barmhjertighed. Fire ting i to ord. Hebraisk! Så han siger, okay, vel følger mig, Gud. Jeg har fulgt efter.
det som kommer efter mig, når jeg har været sammen med dig, er kærlighed og barmhjertighed og troskab. Du følger mig med godhed. Du følger mig. Du er bare med mig, og du følger mig hjem, og jeg skulle ikke være bange, når jeg kommer hjem. Og ikke bare det, men lad mærke til det. And I will dwell in the house of the Lord. Jeg skal få lov, selvom jeg er for, til at leve i Guds hus i al evighed. Når min dag er rigtig endt, når jeg ikke overlever, når en dag jeg kommer til at komme til døden, hvad vil ske? Oh no, det bliver forfærdeligt. Nej! Det eneste ting, som jeg løber ind i, er godhed og kærlighed, troskab og barmhjertighed. Jeg får lov til at komme hjem og komme ind i Guds hus. Jeg har en far, som elsker mig så meget. Han passer på mig, selvom jeg er en får i forhold til ham. Han giver mig alt, hvad jeg har brug for, og han bærer mig hjem. Så jeg løber væk, han går efter mig. Hvis jeg går igennem dødens dag, han går med. Når alt ser skidt ud, han passer på mig, og jeg får lov til at være sammen med ham i al evighed. Nu efter jeg har læst den her salme som voksen, det betyder mere til mig, end det gjorde, når jeg var en 6-årig. Det siger det samme ting. Det er det samme forståelse bagefter. Gud er med mig. Han passer på mig, selvom jeg går igennem nogle virkelig svære ting. Selvom det er skræmmende. Selvom jeg kan ikke forstå det. Men det er dybere og stærkere. Gud viser hans kærlighed og hans klarhed til at gå til døden for mig. Og bringe mig hjem. Jeg håber, I har en rigtig, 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 rigtig god og velsignet dag her i coronatid. Jeg håber, I får noget ud af det. Jeg håber, I kan mærke, at Gud er med dig, og han elsker dig, selvom alt er mærkeligt og anderledes. Jeg håber, I ikke føler dig alene. Og jeg håber, I har nogle gode stunder, når I får lov til at slappe af. Gud elsker dig. Gud bevarer os, passer godt på os, og bringer os tilbage. Ha' en god dag. Og vi ses igen.